Cystisk fibrose, det er en recessiv sygdom. Det vil altså sige, at sygdommen ikke er dominant. Altså, at man sagtens kan være bærende, uden at den decideret er gældende for den enkelte person. Cystisk fibrose kommer allerede ved fødslen, altså det er en genarvelig sygdom. Den kommer fra henholdsvis manden og kvinden. Manden og kvinden har jo hver 46 kromosomer. Vi har 22 par autosomer i det hele, og så 2 i hver. Det vil sige, at der er 44 kromosomer i det hele. De sidste 2 kromosomer kommer af kønskromosomer, som er henholdsvis for manden XY og kvinden XX. Yes. Men lad os lige stoppe filmen her. Og lad os egentlig se, hvordan avlingen den foregår sådan rent teknisk med kromosomerne og det syge gen ved fødslen for den bærende mor og far. For at finde ud af, om man er et cystisk fibrose-offer, så går man ind og tager en testdatter, og så ser man på dit kromosom 7 ud af 22 par. Og hvis du har en mutation i den enkelte base, hvilket her, så vil det se således ud. Så vil man kunne se på opdagelsen, at der er en fejl i det, indikerer det røde også her. Der er forskellige sygdomme ved cystisk fibrose. Men eventuelt man har problemer med bugspytkirtlen, du producerer ikke særlig meget spyt. Svældet er fyldt med bakterier, fordi det hober sig op i halsen, og du kan trække vejret. Man vil også, når man sveder, jeg er klar til starten, men det var også det. Vi prøver lige at lave et holdskifte. Hvis man altså fejler cystisk fibrose, kan man altså få medicin imod sygdommen. Ikke decideret at blive kureret, da det er en sygdom, man vil leve med resten af livet. Det forvrænger jo nogle ting ved livet, som blandt andet at ophobning af slim i slimhinderne ophobber og derved skaber en større bakteriel aktivitet i halsen og gør, at den mængde bakterier den til sidst vil tillide af en selv. Hvorimod medicin så går ind og virker på den måde, at du tager noget røglignende dampe og suger det ind, og det opløser sig slim, og det gør, at du kan skille af med noget. Og den teknik, den gør, at man kan leve sådan lige cirka 40 år mere, end man førhen har gjort. Før tiden, der levede man ikke længere end til 14 år. Nu kan man blive helt op til de der 45-50 år, men det er heller ikke mere.